Hej, jeg hedder Joachim, og jeg kommer fra en klub, der hedder Bocker Badminton Klub. Jeg hedder Oscar. Jeg spiller i Kirke Hyllinge. Jeg hedder Else. Og jeg hedder Mille. Jeg spiller i FKF. Og jeg spiller også FKF Frederiksberg. Jeg hedder Sibux, er fra Norge, og jeg spiller i KBK. Det, man laver, når man er med til LBS, er, at man spiller badminton for det meste, selvfølgelig. Men der er også nogen, der bare tager ned for at være sammen med klubkammerater, hvis de er skadet eller sådan noget. Fordi de tager med, fordi de alligevel synes, det er meget hyggeligt.